Hvad så sammen? Nu er jeg hjemme med mine forældre, og jeg håber, I får et godt nytår alle sammen, og jeg skal til at filme nu, og jeg håber, I kan se mig okay sådan. Så ja, jeg kommer til at filme lidt, hvad jeg filmer, og I må have et godt nytår. Pas godt på jer selv derude, og så ses vi bare i 2024. Woo! Og sådan ser jeg bor ude nu her, sådan rimelig lækkert med pyntet op, og det hele her. Så det bliver festligt. Woo! Og jeg har selvfølgelig et Bacardi shots med her. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at drikke af den, men nu må vi se løbet af natten. Det bliver en lang nat, og jeg glemte mit stativholder til mit kamera til at holde det med. Så skal vi lige åbne her. Og så der, så er den åben med første mokai her. Mokai! Så er vi i gang. Så er vi med en gang. I må huske, at måske jeg lige kan gøre det nu her. Vi kan lige tage den op her. Mokai! Det er fandme dig med mokai. Der bliver fyret af nu. Shit, man. Lige snart ned, mand. Shit. Det bliver en dyr aften for mig. Hold op. Jeg skal heller ikke skynde mig for meget med at drikke, fordi eller bliver det for meget. Jeg skal også kunne klare hele aftenen og natten, så lige en hurtig bunder her, det er en god start. Så skål! Mokai! Den er tom. Den er tom nu, mand. Så skal vi åbne nummer 2 mokai. Vi åbner med sådan en her, fordi jeg kan ikke åbne med noget andet, så yes, kan vi lige have den her nu. Det er lidt træls, jeg glemte mine stativholder, det var lidt nedere, men skål derude alle sammen, og godt nytår snart, og nu er der snart dronningens nytårstale. Mokai! Det er fandme, det bliver en dyr nat for mig det her. Det kan jeg godt mærke. Altså, jeg håber I har haft en god nytårsaften, fordi jeg lægger den her ud dagen efter jo. Så det kommer lidt senere ud, den her video, så. Men ja, skål ud. Vi ses senere, når jeg lige har drukket lidt mere mokai, eller jeg tror det næste bliver noget mad, jeg viser, så jeg skal have en god bøf og sådan noget, så det bliver lækkert, så og dessert og forret, så der bliver lækker mad, så vi ses senere. Så er det simpelthen nummer 3 her. Nummer 3 mokai, og nu er der kommet nogle på gæster, og ja, det bliver mega hyggeligt, så skål! Ja, så vi den her om her. Mokai! Nu har jeg fået hat på og det hele. Fået godt nytår hat og ja, sådan en her. Jeg ved ikke, hvad sådan en hedder. Men skål derude alle sammen, og husk lige at abonnere hernede og følg kanalen, og ja, så ses vi bare snart i det nye år og det hele. Det er jo snart tid til nytårstalen, og den skal der ind og se. Og så skal vi have noget mad bagefter. Han skal have laks, varme og et laks. Det er meget flot dekoreret bord og dertil der drikker han Hvad så sammen? Nu har jeg lige fået forret, og det var med noget laks, og med mokai også, og jeg vil være lidt halvberuset snart over min 4. mokai, og ja, jeg skulle snart være tom den her mokai, og ja, og jeg håber I får et godt nytår alle sammen i aften, og jeg skal være sammen med nogle venner og familievenner. Så har vi 5 mokai der, mand. Jeg har i alt 9 mokai, tror jeg, og så har jeg nogle øl, tror jeg nok. Jeg ser lige på det. Ja. Så er den tom nu. Så nu skal jeg til min 5. mokai snart. Jeg tror det jeg tager en lille pause, og så ja, jeg skal også have den til natten og jeg har allerede drukket så meget, mand. Shit, mand. Måske jeg lige tager lige pause med alkohol, og så kommer jeg tilbage lidt senere. Så vi er med nummer 5 mokai. Og ja, der skal nok snart komme noget mere, i stedet for bare at have en. Men folk skal bare lige være lidt mere fulde, og I ved, og så kommer gang i festen, og så bliver folk gerne filme, og
Det var fandme kaj, mand. Der går lige en halv time mere, så er der hovedret. Ja, det bliver mega lækkert. Ja, skål ud alle sammen. Femte mokai. Og ja, så vi ses bare lidt senere, når der sker noget andet. Så i gang med nummer 6. mokai. Jo, det er tyndere. Den anden er alt for kraftig til. Jeg magter det. Jeg magter det overhovedet ikke. Ja, skål den. Lækker stik. Lækker stik. Banæssauce. Lækker hvidløgskartofler. Med alt muligt, og lige pyst til, ikke? Ja. Når man så selv kan finde ud af, hvad man vil putte på, ikke? Men prøv så at se, hvis man vælger hele pakken, Salaten. så er der 2 slags salater, flys, lækker kød, 2 slags kartofler også, og en banæssauce. Altså, what's not to like? Så er det med madtid. Vi ses senere. Hvad så sammen? Nu kan jeg godt lide, at man kan godt mange steder, så nu har jeg lige skal lige lægge mig lidt ned. Det kan godt mærke lige, de der 6 mokai der, de kan godt mærkes nu. Jeg er lige gået fra aftensmaden, så ja, jeg har det ikke så godt lige nu med dem. 6 mokaier, mand. 6 mokaier, mand. Kan det virkelig mærkes? 6 mokaier. 6 mokaier. Det bliver en dyr aften. Det bliver en dyr aften for mig i aften, kan jeg mærke. Jeg skal lige... De der mokaier skal lige slappes lidt af, og så kommer jeg lidt senere på, og... lige nu ligger bare sådan her. Yes, ja, vi kommer tilbage lidt senere, hvis jeg ikke sover hele aften. Nej, det gør jeg nok ikke, men 6 mokaier, ikke? Nå, vi ses lidt senere forhåbentlig, hvis jeg ikke sover. Og vi ses, hey. Så der ser vi en desserttid nu her. Lækker. Men så sammen nu er det ved at være 2024, der er 10 minutter tilbage og 8 minutter nu. Og jeg er i gang med min 7. mokai nu. Jeg har lige taget en times pause. Og så hopper vi ind i det nye år lige om lidt. Det kommer I til at være med til, så ses lige om lidt. Mokai! Så er der simpelthen en kransekage her. Lækker. Så 1 minut. 1 minut. Helvede, der var jeg ved at vente til Lisa. Et minut, mand. Ja, så er det muligt, hvad vi kæmper med. Lige om leje. 23:59. Er I klar? Altså, prøv at høre. Du skal have champagne. Det får jeg bagefter. Hvem er de ældre? Hvem er de ældre? Så, nu! Ej, jeg spildte mokai. Jeg spildte mokai på mig. Jeg spildte mokai på mig. Godt start. Jeg smider mokai på mig. Mokai hælder jeg på mig, mand. Hvad så sammen? Godt nytår! Det er nytår! Der var gang i en, mand! Der er gang i en! Okay! Så simpelthen sådan nu her, mand. Lækker natmad. Så der. Hovedet der. Lækker. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med alle sammen. Og kærligheden, den driller mig meget lige nu, så ja. Jeg stopper den sgu her videoen over. Jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Håber, I kommer godt ind i nytår, og husk at lige smide like og komme til hernede og abonnere. Det er meget, at kærligheden, ja, den driller meget lige nu, så tak fordi I så med. Ja, jeg beklager, at jeg ikke fik filmet med mere. Jeg håber, I kommer godt ind i det nye år, og får der lige lidt tårligt, men ja. Kærligheden, det er fandme svært, men ja, vi ses. Vi har det godt. Og vi ses i det nye år, forhåbentlig snart. Så vi ses, hej.